Velkommen til min videoblog nummer 12. Ja, har jeg det? Det betyder, det er lige tur på toppen, der kommer lige forbi her igen. Ja, jeg har lige en vigtig info til, at jeg er teenager, ikke også? Altså, det der med at være teenager, det er jo fuldstændig vanvittigt. Alle ting, det kører op og ned, og man ved sådan, det er slet ikke noget som helst, ikke? Og de mest almindelige ting, de kan være fuldstændig uoverskuelige, ikke? Så er det for eksempel sådan, hvis for eksempel I er ude i køkkenet, ikke? Og I tager noget cornflakes eller eller andet, I spilder på gulvet, ikke? Altså, ja, men så lader jeg selvfølgelig bare lægge, fordi hvad skal man gøre ved det, ikke også? Altså, det er jo et kæmpe problem, ikke? Altså, hvordan skal vi løse det, ikke? Men så er det lige tur på toppen, han kommer ind her, fordi så er det jo faktisk at de bare lige kan tage sådan en fejlkost her, ikke? Og så kan I tage sådan en fejbak, ikke? Og så fejer man det simpelthen bare op i, ikke? Og så ned i skraldespanden, ikke? Ja, nu ved jeg godt, I sidder måske lige og tænker, ah, det er fuldstændig, kan det overhovedet lade sig gøre det her, ikke også? Men det kan det faktisk godt. Det kan det faktisk godt. Og hvis så, at jeg smurer faktisk her, at der faktisk er fint gulv, ikke? Så kan det godt være, at de bliver simpelthen så glade, at de kan finde på at give en Yankee bar eller en sneakers eller et eller andet, ikke? Så jeg synes faktisk lige, I skal prøve det. Hej. Hej, hej. Jeg er jo nede ved min mor her, og hun har jo faktisk sådan en telefon her. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der ved, men man kender sådan en. Nok de helt unge, det er lige før, det ikke gør. Men det er faktisk sådan en, hvor man trykker her tallene, ikke også? Så ringer man op og så videre. Så jo, det er ikke helt ligesom mobiltelefon, det er fast telefon, som man kalder det. Ja, det er lidt vildt. Jamen, så havde vi også en kanin på et tidspunkt. Og det var en kanin, der spiste og spiste og spiste rigtig meget. Den blev simpelthen så tyk. Ja, det gjorde den. Den var simpelthen så tyk. Men den blev godt nok gammel, ikke? Jo, den blev gammel for mig, og hun tog den med derhen, hun kom hen og tjente. Og det sagde jeg sådan i en bur. Ja. Men den blev tyk, og den kunne spise. Det var en kanin, der nærmest kunne rulle afsted. Ja, det var den. Ja. Det var bare en almindelig huskanin. Ja, den kunne godt bo i et hus. Ja, den kunne godt bo i et hus, ja. Og så er jeg gået ud på altanen. Min mor, hun har også en altan ude. Og det ser sådan ud. Det er jo også en ganske fin udsigt, må man sige. Så sådan ser det ud her. Så er der blevet tid til at få Jackie bad. Den får jo som tit sådan en lille tur herude i vores brusekabine. Og den står faktisk sådan rimelig rolig, når den skal bruses. Men når man så bruser den op ved hovedet, så er den ikke så pjattet med det. Jeg tror også godt, I kan se det her på optagelsen, at den ikke er så vild med at få vand op ved skægget. Det er jo en lille bitte hund. Den vejer jo ikke mere end ja, maks 5 kilo. Men den opfører sig faktisk, som om det var en kæmpe hund. Den tror simpelthen, at den er en kæmpe hund. Den er, jeg plejer gerne at sige, at den er frygtløs. Så hvis det kommer sådan en stor bulldozer kørende ude på vejen, ja, så er den parat til at angribe den. Så hvis man tror, det er sådan en lille uskyldig hund, så tager man fejl. Her hvor jeg så skal have den tørt, så plejer jeg gerne lige at tage håndklædet rundt om den, fordi den ikke så pjatter med at blive tørt med et håndklæde. Det irriterer den åbenbart lidt, så. Ja, hej, det er tur på toppen. Jeg kom lige forbi her igen, ikke? Så jeg er teenager derude, ikke? Det er jo fuldstændig vanvittigt at være teenager, ikke? Og alting kan køre op og ned, og det er fuldstændig svært at finde ud af noget som helst, ikke? Så er sådan nogle ganske almindelige dagligdags ting, det kan godt være en helt god, ikke? Nu er det for eksempel sådan, at hvis for eksempel lige er ude i køkkenet, ikke? Og I har taget noget brød, og I skærer lige noget, og sådan, du ved, og laver lidt mad og sådan noget, ikke? Og så kommer der selvfølgelig en masse krummer på bordet og sådan nogle ting, ikke? Og det der vil man selvfølgelig bare lægge, ikke? Fordi hvad skulle man gøre ved det? Altså, det er jo et stort problem, ikke? Der er jo ikke rigtig noget løsning på det. Men så er det så lige tur på toppen, han kommer ind her, fordi det er der faktisk. Der er faktisk jeg kan godt løse problemet for jer. Fordi hvis I lige finder sådan en kakkelud her, ikke? Så skal I bare lige stikke den ind under vandhanden, og så lige åbne på vandet, og så lige få lidt vand på den og vride den op, sådan, vride den op her, ikke? Og så tør I simpelthen bare bordet. Ja. Nu ved jeg godt, det, for jer der lyder det måske fuldstændig vanvittigt, og kan det lade sig gøre og sådan nogle ting, men det kan det faktisk godt. Ja. Så hvis I gør det hver gang, at I ligesom har lavet det lidt mad ved bordet der, så hvis bordet bliver fint bagefter med sådan en kakkelud her, ikke? Og jeres mor og far de opdager det, så er jeg sikker på, at deres glæde dem slet ingen indtag.
De vil simpelthen blive så glade. Det kan være, det udløser en tur i Bonbonland, eller hvad ved jeg ikke. Man kan aldrig vide. Så jeg synes faktisk, at I lige skal prøve det. Så har Jack fedt bad. Den er ikke så glad for at blive tørt med håndtaget. Så man skal sådan set bare lige tage den om. Jack, håndtaget. Og så må den tørre lidt af den, fordi den er altså lidt småsmul, hvad den gør det. Den her lille hund, den har jo rigtig meget temperament. Så den er sådan en lille bitte trøj. Så er den altså godt nok ligesom en stor hund indvendig, det må man sige. Godt, Jack. Ja, det var så slut på min videoblog nummer 12. Jeg håber, I har nydt det, og gå nu ind og abonner på min YouTube-kanal, Jørgen Bertelsen. Eller gå ind og på min Facebook her, der hedder Jørgen Bertelsen Privat Videoblog. God fornøjelse.